Mit navn er Silje, og jeg arbejder i Kulturhuset Viften, som ligger midt i Rødovre. Og vi er et kommunalt kulturhus og har alt fra teater, stand-up og stående og siddende koncerter til biograf og cafédrift. Vores rengøring i Viften er meget grundig, både i café og i biograf. Mellem hver forestilling så bliver der spritet af og vasket af. Og i biografen så bruger vi også UV-lys fra Efsen som supplement. Så vi er sikre på, at vores publikum og medarbejdere kan få en sikker og god oplevelse. Før i tiden der plejede vi at have vores film liggende okay tæt op ad hinanden. Det vil sige, at man som publikum, når man kom op fra en film, måske mødte dem, som var på vej ned til den næste film. Og det har vi ændret helt nu, så vi har tid til at få det første publikum ud fra filmen, og derefter lukke af ned til biografen og UV-sterilisere alting, spritte alting af, og gøre det samme i caféen, spritte alting af og sådan noget, før det næste publikum kommer til den næste film. Og på den måde så sikrer vi altså, at der ikke er nogen kontakt mellem de to publikummer, så der ikke er nogen smitte mellem dem, og det føler vi os meget sikre med. Vi bruger UV-lys som supplement til rengøring ved at for eksempel at belyse de steder, som man ikke kan tørre af med sprit eller vand og sæbe. For eksempel de sæder, som jeg sidder i lige nu, det vil være svært at tørre af mellem hver forestilling, og uden at vores gæster skulle sidde i en våd stol bagefter. Så der bruger vi UV-lys til at belyse dem, så vi sørger for, at der ikke sidder noget tilbage fra stolen fra det forrige publikum. Vi fandt ud af, at UV-teknologien den bliver brugt for eksempel på hospitaler og andre kliniske miljøer, og vi synes, det var spændende at se, om vi kunne få overført den måde at rense lokaler til vores biografmiljø og sørge for, at vores kunder var endnu mere sikre. I vores biograf der har vi en stor, tung skydedør, vi kan lukke, hvor der står et skilt på, at vi UV-desinficerer biografen, så på den måde kan vi være sikre på, at der ikke kommer nogen, der ikke forvilder sig nogen kunder derned, mens vi er i gang med at UV-belyse vores sæder. Og så den person, som belyser vores sæder, følger selvfølgelig alle de retningslinjer, som vi har fået at vide med. Vi er beskyttet med visir og har handsker og fuldt dækket vores krop, så der ikke kommer til at ske noget med os. Det handler lige så meget om vores medarbejders sikkerhed, som det handler om vores gæsters sikkerhed.